Båndboksen, som så styrer tiden og frekvensen over til snoren, så man kan få en høj kurve eller en lav kurve, om hvor hurtigt den bevæger sig. Her har vi loddet, som jeg ikke kan huske, hvor mange kilo der på, som der strækker snoren ud, så snoren kan få den rigtige vibration, ja. Og det kan komme til sådan nogenlunde her. Mere eller mindre lige. Og hvis man skruer op frem til siden, kan man nok ikke se på kameraet. Hvis man skruer op frem til siden, så bliver afstanden imellem det her lavere, eller kortere, og frekvensen bliver hurtigere, kan man sige her. Og frekvensen er hurtigere. Den bevæger sig, stregen bevæger sig hurtigere. Ja. Kan jeg sgu ikke huske, hvad jeg skulle sige. Så perspektivere til, hvad det kan bruges til. Ja, det er blankt. Det er generelt bare strenge instrumenter, der gør brug af den her metode. Okay. Hvis man har en guitar, så er det guitaren for eksempel, der gør brug af den her metode, når du spiller på guitaren. Ja. Det vækker strengene der. Netop. Først vil jeg sige, at der er 2 bølgetyper. Der er transversale bølger og longitudinale bølger. Transversale bølger, eller kaldet tværbølger, det er den, som foregår vinkelret på udbredelsesretningen. Så det her så. Så er der de longitudinale, eller længdebølger. De foregår i samme retning som udbredelsesretningen. Man kan lave det nogle steder, der drejer simpelthen. Det kommer ikke. Okay. Og så vil jeg gerne snakke lidt om bølgelængden. Det er den her, der er imellem de 2 bølgetopper. Den hedder lambda og tegnes sådan der. Det er godt smukt. Nu er det lidt lokalt, der er i gang med at springe. Hvor er bølgetoppene? Hvad med tegnen? Tegn bølgetoppen, din tart. Hvad? Streg ned gennem toppen. Ligesom Philip altid. Tada! Ja, godt nok. Så er der frekvensen. Det er, hvor mange bølger, der kommer i et enkelt tidsrum. Så der er amplituden. Det er den her, der ligger her. Amplituden viser, hvor meget den afviger fra en ret linje. Så den her, der er her, den kaldes amplituden. Så er der periodesvingningstiden. Og det, det er, hvor langt der er i tid, der er mellem 2 bølgetopper. Så er der interferens. Interferens er, når 2 bølger til mødes med i hinanden. Og man kan lave den her. Der er smukt i den langrøde kamel. Og tilbage begge bølger, så det bliver den vej. Og så siger det 2. Bang, og så så den stor. Det gør den stor. Og så bagefter den. Det ser så forkert ud, det der. Så bliver den kæmpe stor. De ligger oven i hinanden, og så bagefter kommer langrøde kamel igen. Så følger den så går den væk fra hinanden igen. Så der er destruktiv interferens. Det er sådan der. En kamel med en pukkel og så en mærkelig pukkel. De kører begge 2 også mod hinanden. Når de mødes, så bliver det ikke en kamel mere. Så dør kamelen. Det sker, når de mødes, og så bagefter igen, så kører de så videre. Det kommer til, og så er de så kørt væk fra den anden, så sidder puklen på den anden ende af kamelen. Eller er det en dromedar? En dromedar har kun en pukkel.
Fint nok, så fik vi også biologi med. Det var ramt sådan en kanin, der blev sådan en dromedar, så blev en kanin igen. Så der er diffraktion. Det er simpelthen bølger, der går ind igennem et gitter. Det er sådan, at siger, at bølgerne de kommer her. Det er bølge i toppen. Set ovenfra. De rammer sig ind her, så sker det sådan nogle ringbølger her. Det er diffraktion. Det er det, vi har til bølger. Fuck sake, så er det helt ude. Er du færdig? Ja, Okay. jeg skal lige høre. Var det der en blooper, eller var det... var der faktisk noget af det? Ja! Jeg starter med, den består af lampegangen n, som er orden, som er lige med d, som er gitterkonstanten, gange sinus til phi orden. Jeg har tænkt mig at regne det ud, og for at jeg skal gøre det, skal jeg rykke sinus til phi over på den anden side af lighedstegn. Det gør jeg ved at sige lampegangen n divideret med sinus til phi n. Så har jeg divideret med sinus til phi n på begge sider, og derfor bliver det divideret med sinus. Det er der. Jeg har valgt, at lambda skal være 589 nanometer, og at en ordensnummer skal være 1. Det er dejligt nok. Så ganger vi den med sinus til divideret med sinus til phi 1, som jeg så har valgt at gøre til 6,75. Grader er det så 1. Regner så ud til at være 5011 17 nanometer. Det var så det. Så fjerner vi den der. Så næste gang så vil jeg regne ud, hvad bruge bølgeligningen. Den er jo som sagt V er lige med lampe gange frekvens. Vi vil regne V ud. Så det bliver V er lige med. Så har jeg valgt, at det skal være lampe, det skal være 2 meter. Det er dem. Og frekvensen, den skal være 5 hertz. 5 hertz kan jeg så sige at være. Hvad betyder hertz? Hertz, det er bare 1 divideret med sekunder. Yes. Så skal vi bare regne det ud. Vi kan lige skrive det op. Det er det samme som... det er 2 meter gange 5 1 divideret med s, som så er 10 meter i sekundet. Sådan der. Ikke så meget selv. You touched my tralala. God idé. Du siger på den her. Ja, jeg er i gang. Okay. Så har vi så skal trække destruktiv interferens. Og det sker ved, at der er radioaktive bølger. Hvad skal jeg tage nu? Det ved jeg ikke. Bare begynd. Eller andet. Her laver vi lige en bølge. Sådan der. Så meget god bølge. Og så vil vi gerne kigge på bølgelængden. Det hedder lambda. Og nu kommer man på hver bølge op. Hvad hedder det der?
Vi har en gæst i studiet. Det er Mikkel, som I alle sammen kan se. Eller, du kan i hvert fald se det. Mikkel, hvad er det, du laver? Ja, jeg skal stå her og forklare lidt om drivlys og måder, som man kan udvinde, eller hvordan og hvorledes det er, at man får energi fra drivlys, og altså, når man endelig vælger at afbrænde det. Og så selvfølgelig, at hvordan drivlyset væk. Det man gør, det er... Så vejer man på i lyset med. Det er altså... Du har vejet det. Du vil så på hende bare lige hånden, ikke? Gang. Josef, Ja, hvad er det, du vil vise os i dag? jeg vil lige høre, hvordan man regner lidt med effekt og energi. Ja. Yes. Så vi har en ligning her, som hedder P er lige med delta T over delta T. Og vi har sådan nogle tal her, som vi ved, der er. Så vi vil... Hvad fuck er gang? Øj! Hvor er vi der? Nu er vi. Okay. Er du sikker? Ja. Okay, hvor kom den fra? Jo, se. Drivlys, det var det, jeg tænkte på til på normal vis. Efter vi har været masse på det, og derefter, så vejer vi det igen, efter der er gået en antal. Fuck det! For helvede, Peter! Hvad er det, du laver? Det er fuldstændig! Oh my god! Kom! Kom! Kom!